specielt Norstrø, som laver programmet. Men som I kan se, så vil jeg bygge om og udvide vores arealer. Men altså dagsplanen for programmet i dag, det er, at I skal se nogle videoer og billeder fra Norge. Så I kan godt finde popcornene frem og sætte det godt til plads. Enjoy! Åh, så kan I se, at vi ligesom... Hvad? Jeg skal nok holde ham. Hvad? Vil du ikke spænde jer fast? Vil du ikke spænde jer fast? Okay, så vi kan se, så er færgen derovre, og derovre Norge. Langt væk. Rigtig langt væk. Og Thor, han er der og smiler. Og det kan Kasper også, at smiler rigtig meget. Og Rebecca og Laura. Hvem er det? Kan du godt høre mig? Jeg tror ikke, du kan høre mig. Du er dumt svin. Ja, okay, hej Laura. Hej. Hej Mina. Hej Helle. Hvad laver du? Jeg filmer jer. Hvorfor filmer du os? Fordi jeg sagde, jeg skulle filme jer. Hvem sagde du? Yes. Er du yes, jeg skulle filme jer. Hvad? Yes, du er fucking syg, mand. Hej, yes. Syg. Get it, dude. Get it. Jeg falder snart af. Og der er færgen. Der er nogle... jeg kan godt lige sætte dig på igen her. I kan nok ikke se noget som helst, men fuck det. Og der har vi den danske flåde. Jo, der. Okay, tre skibe eller sådan noget. Den danske flåde, tre skibe. Der er der et røgstativ og noget sne og en vej. Der er grønt lys. Og Kasper. Ja, det var ikke et stativ, det var et tårn. Prøv at se de mennesker derovre, de hjemløse. De hjemløse. Og vi skal starte til båden. Det bliver mega fedt. Og vi ses for næste gang så. And vi sejler ud på norsk farvand. Der går en person forbi der. Lad os stoppe med at kigge på hende. Vi ser ISS 3, og Christoffer spørger, hvad fanden jeg laver. Men så spørger jeg ham, hvorfor spiser du chips bare? Og det her, det er finale i EM-guld! Danmark vinder den totalt tabe og slavisk skrald! Mikkel Hansen! Kom så! Og nu er vi i Norge. Vi er i Norge. Ved du hvad, Stefan? Vi er i Norge nu. Ja, vi vil have noget tyggegummi. Nej, jeg vil sgu kende det der anden tyggegummi. Der er nej. Og vi er i Norge. Norge. Vi er så fine, vi er i Norge nu. Ja, det er vi vel. Nu er vi i Norge. Hey, folkens! Vi er så oppe i fjellet i Norge! Og det er den sorte bakke, som vi er så kørt ned af. Og til sidst. Det er lidt op. Til sidst. Du kan ikke nu. Det kan du ikke, nej. Og der er folk, så de går ned og er fra bussen. Og prøv at se den skønne norske natur. Så nordmænd tager meget for givet, åbenbart. Der er ikke nogen nordmænd her. Det er også elever, der er på vej ind for at hente vores ski, undtagen for Marie, hun har nogen. Ja. Det kan du lige lade lidt spidsen på, jeg har, ja. Hej, Michael. Hallo. Captain Norsen. Captain Norsen, mig Michael. Men jeg dør. Og det her er det ski-champions fra Mikkel Svagners Captain Awesome hold. Så der går ned af den farlige bakke. Og hun... Ah, Christina går tilbage! Og så kommer Michael der. Så vi skal redde sejle Christina, så nu går den anden vej. Og Michael! Han var farlig, han! Wow! Han kører i mig! Han falder ned! Det falder ikke. Og så er det Bjarke! Bjarke!